Træk det fremad. Noah og Tobias, træk det fremad. Sorry. Kom du møder bare, Daniel. Sådan, afslutning, Geo. Kom, så skubber vi opad. Godt, Malte. Kom. Kom igen, Sepp. Godt det der, David. Det er dig, Malte. Kom, Malte. Godt, Malte. Fint, Malte. Godt ud bare det op, Daniel. Kom, så finder vi en på den rigtige side, Malte. Du kan vende, Frederik. Vi skal have den over i den anden side nu. Her. Kom, Daniel, du møder, Daniel. Det er godt spillet sammen. Med op og hjælpe ham, Malte. Ud mod siden, Malte. Ud mod siden. Det er godt spillet. Udmærket. Det er godt nok, drenge. Kom, skub op. Det er godt komme med frem, Daniel. Op og sidde på 89'eren. Og så er der spil bare, Frederik Mink. Du skal over og blande det over, så du kan få bolden, Frederik. Og alt, du må godt gå en lille smule ind af i banen, så du kan få den derovre af. Godt, Sepp ellers. Det er godt kæmpe, Gustav. Malte, lidt længere fremad, må du godt. Ej, Geo, det er den der bolden. Kom nu, baglæns. Fremad, Malte. Du står helt stille. Bagved Nora, bagved Nora. Nora bagved dig! Bagved dig, Nora. Og lidt mere fremad, Malte. Nora har ham der. Vend rundt. Og det er David, det er David. Fortsæt, David, fortsæt. Alt bare råb, alt hvad du kan. Får du den fra Frederik? Kom, så op og videre, Daniel. Bare kom videre. Skub på. Geo helt ude i det. Spil bare der. Spil rundt. Nora længere tilbage, Nora længere tilbage. Godt, David, eller Nora, det er Tobias. 99'eren bagved dig. Presser, vinder presser. Tilbyd dig, Smidt. Godt hjulpet, Gusse. Og Malte, du har ham der bagved dig. Ind foran målet. Nora bag din mand. Og så er det fremad, Malte. Sådan, Så er det fremad, Malte. Kom, godt, skal nå, med hjem. Sådan, Bart. Ja, kom igen, drenge. Ind på midten, Nora. Der er en på midten, Nora. Nej, lidt, Tobias. Godt, Malte. Så følg med, Malte. Følg med, Malte. Godt taget, Johan. Godt spillet, Harsal. Det er godt taget, Johan. Så stopper vi lidt op, gutter. Daniel fremad. Super redning, Johan. Frederik Meng, kan du tilbyde dig? Frederik! Nora, du bliver altså nødt til at stå længere tilbage. Der er 2 mand bag i dig. Godt, David. Kom, Johan. Og så er det fremad, Malte. Ja, flot. Fremad, Malte. Ud til siden her. Men lidt mere fremad. Åh, det er flot. Så må du ind og blande dig. Kom nu! Så tæt på dig ind, drenge! Godt, Smidt. Nora på midten. Det er flot spillet. Tæller på. Ja, det er fint. Udmærket. Skub op, Smidt til din mand. Kom nu, drenge! Skub nu op! Godt, Gustav. Så er det afsted, Malte. Så er det afsted, Malte. Smidt! Kom, vi skubber opad. Vi skal sidde op på mand. Tæt på ham her, Tobias. Bare op på ham her, 89'eren. Ja, så du kan røre med armen. Så røre med armen. Lidt længere fremad. Du kan godt søge bolden. Daniel har ham der. Ja, det er rigtigt, bare vi står der, Nora. Du har bevaret herude med 89'eren. Han er ikke farlig, når han står der, og bolden er den anden side. Drenge. Hvis I har den, så må du godt gøre en lille kontakt. Så må du godt gå ind omkring 9'eren derinde. Så løber vi, Konrad! Og der er en på midten til dig, Nora. Vi har følt din mand til din ham der. Godt, Daniel. Nora, det er din mand. Tobias. Ind på midten, Nora. Ja, det er rigtigt, Nora, det der. Det er flot spillet sammen, drenge. Gusse.
Godt spillet. Godt spillet. Det er da godt spillet, drenge. Daniel, super fint. Kom, du møder ham bare, Malte. Det er Malte, der møder ham der. Den kommer med tilbage. Nu er du bliver nødt til at trække længere tilbage. Spil på den anden side af ham der. Spil på den anden Kom, Malte. Godt, Malte. Op, tag den. Kom. Så bare. Og løb, Geo. Kom. Ud til dem, Nora. Åh, Daniel. Nora, prøv at skyde mod siden. David presser. Sådan, gutter. Om bagved, Malte. Malte bagved. Det er godt, Konrad. Og Nora har en på midten, og Malte kommer fremad. Skubber det fremad, drenge. Malte skal frem. Nora har 99. Det ser fint ud, Fif. Det er godt arbejde, drenge. Nora bagved dig, husk dem. Vi skal have Nora ind på midten, og så skal vi have Daniel på 89. Nora ind på midten. Han er helt fri her. Daniel tilbage. 89. Nora længere herovre. Tobias, baglæns. Kom, og så møder I. Op og skubber, Malte. Bare op på ham. Spiller bare igen. Og Frederik væk. Godt, Nora. Gerne have den nu, fordi du er fri. Sig nu noget. En hold til ham. Tag bare nogle meter. Vi har bare stående derinde, Daniel. Det er rigtigt nok. Godt, kom med ned, Malte. Smukt, Nora. Godt, Nora. Og så er det Sepp. Op og hjælp. Kom så, Malte. Løb du. Fuld knald. Bare skyd. Ja, det er fint. Det er smukt. Det er flot, drenge. Rigtig godt skyde udenfor. Rigtig godt. Tobias, du kan bare op og holde fast i ham der. Bare op og Tobias, så du kan røre med armen hele tiden. Du følger ham bare. Her på Hørsholm Stadion. Ja. Skyd. Det er godt forsøg. Godt skud, Gustav. Det er flot hjørnespark, det der. Vi tager en mere, dreng. Bare ind for. Ud og hjælp ham. Er der ikke en, der går med ham, Geo? Tag den hurtigt. Kom. Ej, drenge. Kom igen. Op og presse. Kom igen, Nora. Udmærket. Kom igen. Kom. Malte skal derud til siden. Kom, Daniel. Kom, Malte. Daniel, tag manden. Daniel, løb med ham. Kom, Daniel. Den har du. På den rigtige side. Godt. Hurtigt op til Malte med den, og så kan han få det hurtigt til Sepp, eller Gustav ind på midten. Det er godt kastet. Godt kastet. Har du, drenge? Hovedbåd, Sepp. Der er mange muligheder for at tage den. Frederik, kom nu. Godt, David. Flot spillet, David. Og Gustav ligger fri modsat. Han er bare videre. Sepp ligger lige op. Og lige op til Sepp. Sådan der. Så der gør det. Godt spillet, Malte. Du holder bare her på 89, så du kan røre med hånden. Godt kæmpe. Ja, det er fint, Nora. Bare gå med op. Ja, nu er også afsted til side. Morten. Ja, ja. Hvad var der? 89? De er 98. 7,5 minutter. De har ret mange åbne. Kom, presse. Bliv ved, dreng, bliv ved. Og så ind igen. Og skyder med kassen. Kom, pres på, kom ind til kampen, Sepp. Kom, du møder ham, Malte. Bliv ved din mand, Daniel, bliv ved din mand. Det er din. Godt spillet. Og skyd. Ej, hvor er det godt spillet, Fif. Det er flot spillet sammen. David, Daniel, Gustav. Nu står han nu og røde mennesker foran ham. Så er det heller ikke noget. Lidt mere ind i kampen nu. Hvad? I starten, ikke? Lidt mere ind i kampen. Der er andre sat lidt på den ude på starten. Nøj!
vi fortsætter. Det ser rigtig fint ud, Fif. Det er os, der har kampen. Hey, så måske den trøje af. Ja, det skal jeg selv i Superligaen. Henrik, vi skifter lige, Henrik. Jeg har sendt markedsudvarende også. Kom op og mød ham! Op og mød ham, Gusse! Kom nu, Gustav! Flot, Gustav. Godt, David! Ups. Godt tørret, David. Kom igen, David. Kom ind. Godt, Gusse. Kald på den, David. Adam på den fine mand. Og Geo. Sådan, du må også gøre lige dække op. Der er lige foran dig der. Ja, kom igen, drenge. Kom, vi finder en rød mand på den rigtige side. Tobias, Noah. Nu om bag ved manden. Christian. Det er rigtig godt dirigeret, Noah. Det er flot. Og så fald ind af, Noah. Fald ind af. Nej. Ej, drenge. Kom, så er det fuld gas, fuld gas. Kom så, Johan! Johan, Johan! Op i hænder, op i hænder. Og så hurtigt videre. Godt kommer med, Geo. Daniel. Ud mod siden derovre, Gustav. Du må godt skubbe lidt op. Skub op, gutter. Sebastian. Daniel. Flot spillet, Konrad. Om bag ved Malte. Om bag ved Malte. Godt, David. Godt, David. Ja, det er fint. Og det er fint nok ud, gutter. Ja, det er godt spillet, drenge. Rigtig fint. Jeg tror godt, du må tage den op i hænden. Geo, jeg tror, du også er Adams mand. Gå Adam venstre sektor. Kom. Gå ind af, Adam. Kom længere ind af. Og så ind over nakken. Otto, hvem har du? Otto, din mand. Sådan, nu står vi der. En af siderne. Nu er vi der. Sådan der. Det er flot, det der. Kom, Smidt. Pas på den, Gustav. Ryk. Otto, skub op på din mand. Otto. Rigtig fint. Det er ellers fint, Tobias. Ja, det var ellers fint. Og Malte her om bagved. Nord ind på midten. Nord ind på midten. Drenge, der er to her, der går med ryggen til Hekser derude. Ude i siderne. Godt spark igen, Johan. Godt sparket. Flot spillet. Og løb med, Malte. Løb med, Malte. Godt spillet. Og løb med igen. Ja! Gustav, det er så flot sat ind. Godt spillet, Daniel. Og drengene hele vejen rundt. Super det der. Flot. Det er ligesom Lester. Kom, så gør vi klar igen. Fif, kom med et slut. Fremad, Geo, kom. Geo, du skal komme midt i. Jo, se nu, der kommer afsted, Nikolaus. Noah, bare fald lidt. Så du ikke... Ind på den rigtige side, Tobias. Mellem 89'erne målet. Daniel lidt længere frem. Noah på den rigtige side af 99'eren. Ind imellem. På den anden side. Noah på den anden side. Ja, bare løb, Geo, bare løb. Der skal være nogen, der tilbyder sig. Noah, hold på ham. Kom, ud på ham, ud på ham, ud på ham. Kom, fortsæt, Noah, fortsæt. Sådan. Kom så, Sebastian. Bakker. Kom, Steff. Kom så, Sebastian. Det er så. Ja, det er for. Ud til Gustav. Det er da godt, det der. Han har også sin mors hurtigt. Er du sarkastisk? Eller hvad? Men det kan du selv vælge, jo. Jeg synes faktisk, han klarer det meget. Jeg synes, det kan det. Jeg synes ikke, jeg hørte ikke sarkastisk. Jeg vil sige, jeg havde brugt skud til det sidste der, synes jeg. Kom, vi taler sammen, Daniel. Ja, det var det. Det var det. Jamen, det kom vi mange ud. Det var der. Vi stammer det samme. Godt, Johan.
det er godt ikke nu. Nej, den skal tilbage igen. Det er din, David. Kom. Ind og presser, David. Nu er bagved dig. Kom ud og presser, dig. Ja, det sidste lige tur. Nora, kom en tur. Nora. Og vi skal tage Malte. Malte, kom. Og Sepp, kom en tur. Nora. Du må ikke gå ind på banen, før han kommer ud. Det er rigtigt, det er Adam, der har den der give, du har her yder. Godt, Smith. Godt, Noah. God første aktion. Du må godt løbe bagud, Arthur. Du kigger på bolden. Godt, kom med vel. Og det var os, der er frispark, drenge. Så er frispark. Henrik, Det var vores, Mike. Kald på den, Mike. Kald på den, Mike. du skal følge med ham der, Geo. Ja, kom igen, drenge. Fornuftigt. Skal du ud, Geo? Kom igen. På den rigtige side, Tobias. Det er godt komme retur, Mike. Flot, Mike. Ja, kom igen. Kasper længere tilbage. Nej, du skal blive på din kant. Flot, Mike. Det er godt spillet sammen, drenge. Adam, kig i ryggen, Adam. Nej, kom med. Så må vi skifte ud. Henrik, vi skifter. Geo, kom. Adam, du skal venstre midt. Kasper, Kom bare lidt tættere på, Daniel. du løber fremad. Du skal huske at hjælpe Tobias også, ikke? Så. Kasper, op så du kan røre ham. Kasper, du skal kunne røre ham med armen. Daniel, flot skud. Kom, vi vender, drenge. Kasper, du har ham. Det er godt, David. Kom, David. Godt, David. Sådan der. Det er flot. Godt, Adam. Godt, Mike. Godt arbejde, Mike. Bare spil op til Nora. Kald på den, David. Gustav med derovre. Sådan. Ja, vent. Og Nora er med. Dårlig aflevering. Mike, på den. Kom. Nødt til at trække lidt tilbage. Nej, du kan ikke se noget. Kom. Rigtig, Kasper. Flot spillet. Videre. Ja, det er flot, I så. Det er da flot spillet. Noah, det er godt, du trækker den til dig. Det er rigtig flot. Godt spillet, David. Kasper, vær klar til at løbe med, ikke? Godt, Mike. Godt spillet. Styr på den. Godt spillet. Prøv skud. Prøv skud. Godt nok. Igen. Flot, Gustav. Kasper, du rykker med retur. Godt, Daniel. Godt, Daniel. Bytter med Arthur i stedet for. Arthur går på midtbanen. Tobias, frem med hænderne. Ind på midten, ind ad navlen, som vi snakkede om. Kom nu. Daniel. Kom, Arthur, tilbyder. Løb, Adam. Godt, Kasper. Flot, Kasper. Kasper, tilbage. Ej, det er godt spillet. Du skal ned. Altså, Nora. Ikke til. Det er rigtig flot spillet, Fif. Ej, det var fandme godt spillet, det der. Kom, Adam. Kom med, Adam. Kom, Daniel, kør på. Bak op. Kom så, Kasper. Kom så, Tobias. Langt væk. Kom med. Det ved Daniel. Spillet. Fortsæt. Albert, kald på den, Albert. Sådan. Ud, Adam. Ud. Godt, det kom, Mike. Du følger ham, Mike. Kasper, tæv. Godt, Red. Stå stille. Kom, Red. Du kan ikke spille der. Nu, Gusse. Løb, Gustav. Ja, kom så, Gustav. Ideen er god nok. Det er godt løbet, Mike også. Godt, Red. Du er nødt til at løbe, så vi kan spille der.
80 din mand. 80 din mand. Og så møder du Kasper. Der er det! Godt set. Vi ved Kasper. Vi ved, Kasper! David ind og pres. Godt, Daniel. Du møder ham, Daniel. Ja, mængde her ham der, og lige 80. Det er fint, Kasper. Godt, Daniel! Vi ved. Presser. Det er din Mark, ind og presser. Det er godt til, Johan. Nettet blag for. Det var heldigvis på den rigtige side, eller? Gælder som en halvt. Godt, drenge, med jer op. Ind over nakken. Skal vi lige have skubbet lidt frem. På den rigtige side, Kasper. Om bag. Hold fast her, Kasper. Vi skal lige forklare dem det der med, hvornår man står på den rigtige side. Kasper, vi står det, Kasper. Jakob skal længere tilbage. Der er en, der skal have 89, Kasper. Kasper, hold på ham. De har Gustav. Der er ryg. Godt spillet. Og så op og hjælpe ham! Hold. Brug kroppen, Noah. Det er rigtigt, Noah. Kom vi, Noah. Kom igen. Kom så, David. Hold ham, Kasper. Det er din mand. Godt, Daniel. Der er Kasper. Det er godt, kom tilbage. Og kom retur, David. Drenge, vi finder lige en rød mand. David, tag stolpen. David, stolpen. David, det er helt. Det er jo ikke at lave en kasse. Det er godt at lave mål. Så finder en mand der. Tobias. Stor. Det er godt, David, kom. Noah, du må deltage. Kom, Adam, ud af Adam! kom, så kører du bare på, Mike. Hold på. Godt, Mike. Ja, kom igen. Vi ved, Kasper. Ud og tage ham. Han løber! Videre, op i banen. Ja, kom igen, Mike. Flot, spil det sammen. Op i banen. Daniel er stadig fri. Kom igen, Gusse, kom igen. Flot mål, mand. Godt, Johan. Kom igen, drenge. Godt spillet, Conrad. Kom på den rigtige side, Daniel. Om bagved, Daniel! Det er ikke bagved. Godt, Mike. Hold, Mike. Så afsted. Mike, Se Daniel. Ja, kom igen, Mike. Conrad! Nej, der rammer Mike på vejen. Det er godt nok, drenge. Det ser rigtig fint ud. Kom, vende, Daniel. Flot, Noah. Kom der hjem, Gustav. Kom så, Gustav. Presse. Hej. Det var de gode gamle dage. Så vi har talt om det. Nu er lige vente lidt. Så venter den helt alder. Ja. Det er rigtigt, Noah. Det er rigtigt. Kom. Godt, Noah. Tak. Godt kæmpet, Noah. Det er mega smart, det der. Kan vunde guld. Der er ryg. Kom, Mike. Vej ind af, Mike. Færdig. Ind og Tobias, der ham. Tæller på ham. Hold på ham. Kom, Mike. Bare klip på. Løb, Gustav. Opad. Ellers godt arbejde, Mike. Ind på midten, mand. Yes. Der er jo en lille legetøj, så må du bare... Gustav om igen. Sådan. Bliv ved, Gustav. Bliv ved. Sådan der. Det er godt kæmpet hele vejen rundt. Ja, det ser fint ud, Fif. Noah er ude at få bolden. Kom. Frederik, kom på træeren.
Kom, drenge, må lige hjælpe Daniel lidt af med den. Han har bare fået lidt chokolade i stedet. David, op på bolden, kom. Løb om til hinanden. Legetøj. Ja, hvad vil lege? Der er en fodboldkort. Fodboldkort. Det tænker jeg, det gad du nok ikke at have. Nej. Kom så. Modsat! Kom, modsat! Så kommer jeg ikke så. Så kommer jeg ikke. Det er meget godt. Løb nu, Hector! Du står stille! Vi kommer og se, at jeres hulende kamp er færdig, Sara. Det er din dag. Og jeg kommer i halvlejen. Okay. Så kigger jeg bare på den efter kamp. Aftale. Den er død. Er du blevet flot? Ja, okay. Crazy. Det er ikke så meget viden, det er mere end menneske. Og så hjælper lige Daniel. Kom. Ja, det er de slanger mennesker. Kom, Hector! Kom Kom nu, derovre! Mike. Tag turen. Og Mike er med på midten! Kom nu godt, der bliver ved. Godt spillet, mand! Det er da synd, drenge. Kom, Kasper. Er det rigtigt, Kasper? Det er godt set. Bum! Kom, og så op på nier. Ja, rigtigt. Og Otto, så skal du tilbyde dig hen. Kasper, hold dig til ham. Hold dig til ham. Hold dig til ham, Kasper. Kæmpe, Mike! Kasper, det er rigtig flot, du søger op på ham der. Og godt der også op, Nora Ishøj. Han kan ikke kaste den helt der. Kom. Afslut. Må gerne skyde! Må gerne skyde! Gør I med den. Yeah! Flot spillet, drenge! Flot spillet! Mike, flot. Nora er fantastisk. Rigtig fint spillet, drenge! Vi er klar igen! Vi er klar igen! Kom, vi fortsætter. Og pres ham med Ishøj! Godt kurse! Undskyld. Kom lige nu. Fjernsynet der. Man er ikke vant til. Nej. Skift side! Skift side! Øj! Tobias! Hold dig til ham! Og snak på kassen. Snak på kassen, Mike. Kasper! Fremad! Ishøj ind foran kassen! Ishøj ind foran. Og så med hovedet ind foran keeperen. Så skal I huske at dække op, venner! Okay, fint! Godt, vi vender rundt, drenge! Ishøj, vend rundt! Det er godt. Presser. Ja, det er godt, Kasper. Godt tænkt. Over til Ishøj. Kasper, hjem igen. Det er rigtigt, David. Godt, David. Presser. Kom så, Kasper. Lang vej hjem, Kasper. Kom, Kasper. Ind i feltet. Hjælpe! Otto hjælpe! Alfa hjælpe! Kasper, kom. Væk med den. Spillet, David. Godt, ned til Ishøj. Flot, Mike. Kom så indover. Mike, det er flot løbet. Kasper, du vender rundt. På den rigtige side. Længere tilbage, Tobias. Tobias, hold dig på den anden side af ham. Ind på midten, Kat. Længere tilbage, vil jeg gerne have. Tag den, Kasper. Kom så, Kasper, ud og tage ham. Godt, Tobias. Ja, godt. Ikke godt, Kat. Fortsæt, han skal ikke spille. Det er godt, Johan. Pissegod redning. Kasper lige på midten. Mike skal lige med ned på 76. Ud og tage ham, du. Bliv ved. Gustav, det er lidt sløjt. Væk med den. Væk med den. Du skal af med den. Jeg skal lige røre den 7 gange, inden du skal videre. Ja, det er udtur, gutter. Kom igen. Godt mål, kom igen. Kom igen, drenge.
Ind og give bolden op. Nora, ind og give bolden. Ishøj, ind og give bolden op. Kom nu, drenge. Ishøj, ind og... Nej. Når vi ikke gider at flytte os, bliver booket banen. Der er halvleg. Man ser ingen mål, man ser ikke tænker, man det var... Det var fuldstændig ret. Ja, det er godt, skat. Bare fyr på mål. Ja, filmer du det? Ja, jeg filmede Hector stå sådan der. Fik du den der? Ja. For Hector står stille. Det var enormt let at filme. Zoomer du ind og ud med det der? Ja, kun til Hector. Der er Hector. Hector. Vi skal snakke med de der, Streamworks Thijs. Hvad er det? Søren op på skøjtebanen der, han har det der hedder Streamworks. De streamer sport. Skal det direkte med? 3 kameraer og totalt professionelt udstyr. Altså udover det der skram, du har med, ikke? Nej. Er det konkurrence, mener du? Og jeg får ikke lov til det, Ja, du har faktisk filmet. Men det er alle de der skøjtearrangementer, jeg synes, vi bliver altså filmet med... Skøjtearrangementer. Det er der en, der gider at kigge på. Og så med undersigter og nede på boksen, og det er totalt øst. Og så kan man se live, så kan man se live. Edward, det er din! Løb, Ja, og så kan man se den der. Han gjorde det. Han sparkede første gang der. Så er det 3-0, eller 3 ikke? Så er det 3-0, er det ikke 2? 2-1 følgende mål i kampen. Ellers må I gå derover, eller? Det er det helt kaffe. Det er rigtigt. Bare på mig. Han var faktisk foran. Han var forreste mand. It's not like they're reading the next top person. True. They're not interested in pushing people a little bit further and a little bit harder. Like Sebastian. Og så løber du. Og så løb. Godt, Hector. Bravo, Hector. Var dit derude? Så hurtigt indkast. Kom nu op, Arto. Kom opad. Kom, vi skal opad. Er du klar, Geo? Så giver vi gas. Du vil gerne se en af de der kasser, vi plejer at se dig lave. Ja? Du må trække et frispark, og så knalde den ind. Er du det? I don't like that. But I think often seventh grade I did 9th grade. Bag dig, Sebastian Schmidt. Du er nødt til at kigge i ryggen. Ja, kom. Så kan du tage den dreng. Spille rundt. Udad. Bare spil det nemme. Dommer, vi skifter lige. Sebastian Schmidt, kom her. Edvard, gå ud med højre bak. Hvad så, Ulrik, må du kunne Kom ned ved siden af Frederik Bæk. Kom hurtigt, Edvard. Ja, men I don't think... Jeg vil spille Stella Works. Og så... Få fat på den af dem. Også lidt handværk. Kom, Edvard og Frederik, kan du med ham? So we don't really know. Tag på den af dem. Og så noget fik nye lamper der. De her lampe, de har lavet But the Finnish do so well. Ja, matematisk. Den er satellitlampe. Den er også flot. And that works. Handværket her? Jeg har med min, hvad så? 2 år. Nå, okay. Sådan der, så klæder du til en heks, og så er det faktisk her. Har du ikke lært ham? Kommer den? Har du ikke lært ham? Det kan du ikke være rigtigt. Har du ikke lært ham, at de skal Han skal jo lige sætte. Han skulle lige stå stille, så faren kunne fange ham. Står der og siger, at de skal hudknalde ind sådan en gang, det er altid dejligt. Det var ved- han ikke lige vente sig om at lige den der. Han ved, at jeg skal producere først. Så kan det er fordi, du plejer at sige til ham, husk lige at sætte fod på bolden og se, om pigerne har fået øje på dig. Ja, Så gør og så skyder du. Kigger I? Ui, hvor ligger den godt? Kom med mange, mand. Skruer, Adam, skruer. Ej, ind med den, dreng! Og låsen ned, der står. Hovedet på, Konrad Vang. Kaster. Han ser for meget til der skøjteprinsesse, tror jeg. Foran en mand. Det er dobbelt-V. Det er sådan ret
bedstefar på. Kan du genpresse, gutter? Der kommer 5 generationer tilbage. Det var nogle 10 år tilbage. Være med frem, hvor det sker. Du ved ikke, hvor det er langt kommer fra. Må du op her? Det er ham her, det er ham her, du skal lægge op. Edvard, ham der. 6'eren. Skal du gå op til ham? Find en mand, Connor. Dæk en mand. Ja, den hægter. Edvard, kom Edvard. Så kommer vi opad, drenge. Albert, spilbar. Kom, Edvard, spilbar. Og ud af, Connor. Kig på bolden. Kig på bolden. Godt, Connor. Jeg skulle lige have sluppet den til sin søn. Jeg var lige ved at sige det til at spille nu. Ikke bliv med at tro på den. Kom igen. Kom igen. Lad Edvard komme nu med. Du skal ikke stå nede. Knald til den. Lige nu er han forsvar. Tag bolden, Adam. He's studying football and he's following the very she talks to me Position, Connor. Træk meter. Kom og lav en løb, så vi snakker. Ja, løb. I'm like, can you please shut up? Ikke så højt. Der er 2 forsvarer mellem dig og Hector. Han kan ikke spille, og du bliver nødt til at gøre det der, vi snakker om, med at løbe ud af din skyggen. Edvard, skub op. Godt spillet, Hector. Kom, Hector, skal være foran Hector. Foran, Otto. Sådan der. Afsted, Hector. Afsted, Hector. Godt, Hector, det der. Ja, det var godt. Spil nu, Hector, kom. Kig bolden, ja. Så misser der er en eller anden, der lavede den for hård. Han spiser bare for meget råbrød, det der med. Kort nogle fine. Det er fordi, han har fået ved. For lidt kan jeg. Godt spillet, Hector. Da han regnede med ham, han spillede, så var lidt hurtigere. Hector, kom. Albert! Det er derfor, jeg aldrig kommer med tone af. Ja, det er det. Ja. Jeg glemte helt at filme det, mand. Jeg stod bare og kiggede der. Kom igen, kom så, drenge! Otto! Og masser af tid! Otto, du bytter lige med Frederik Mænk igen. Og så lad være med at stå nede omkring Christian. Kom du fremad? Edvard, kan du med? And like you said about Science, it's just not there with a lot of our players. Spil af dig, ud af problemerne. Sådan. Hvem skal have den for Albert? Prøv at se mig. Nu er bagved dig. Træk position, Connor. Kom så, Edward, ind i kampen. Ud. Hector, kom ud. Otto, kig op. Ud. Flot, Otto. Ja, kom så. Hvor er det fint. Nå, vi skyldte bare lidt lille ansigt. Hvor er det spændende ud af. Frederik Mænk, den tager du, Frederik. Vi er klar til at samle op, Konrad. Sådan der. Kom så er det kun 1 mål, drenge. Kæmpe. Kom så, Ovi! Kom igen. Op med flødekatten, drenge. Flødekagen. Ja, tak. Godt kommet foran, Albert.
Hvem har 10? Hvem har 10? Hector! 10'eren! Det er din mand! There's only three guys in the whole year. Really odd. Hector, du skal lige blive ham der 10'erne. Vi står lige lidt forkert, lige til vi står rigtigt. Skal du lige holde lidt øje med. He wants to play. Archo, du er midterste forsvar! Archo! This is not many people that Kom i position, Conrad! like to play for. Løb, Hector! Midterste forsvar! Ja, tag bolden, Edmund. Tag. But in this area, I think it's not representative for all of them. I to! Ja. Like so many different. Værste stolpe, Conrad. Slip den. Videre. Yeah, I think it's Godt, Conrad. Lige præcis. Så får du den. Kom, Edvard, kom og tilbyde dig her. Derud, der. Bag i dig, Conrad. Skal du spille bolden, Conrad, for helvede? Du skal slippe den. Kom igen. Prøv at lære ham det. Han lyder ikke. Archo, ned og hent den. Alfa, ned og hent den. I mean, I know a lot of people who are in that Spil op. Løb, Hector. Løb. Mod målet. Edvard, herop. Godt spillet. Edvard, kom nu op på 10'eren. Det er din mand, der står der. Kom, Ming. Lidt med den. Ja! Hvor er det godt! Edvard, kom en tur her. Det må han have fra moren. Hector, det er super godt! Problemet, jeg ved sikkert, hvad jeg filmer det, når jeg er alt for spændt. Ikke? Ja, det står lidt dejligt. Jeg tror, jeg skal bare kigge her igennem. Kom så, kæmpe, drenge. Kom så, Conrad. Så er det lige nu. 3-3. Kom så, frem, Conrad. Det var 3-1, og det var straffespark, og det var... Ej, bare hænderne. Nå. Tag bolden, ja. Det er et flot comeback, ikke? Jo. Og I tilbage, så stolpe, Conrad. Så kan godt løbe ned der. Det er så godt, Adam. Slip den nu. Slip den. Spil. But I wouldn't say this is definitely, these facilities are bad for that. Nej, var det ikke. Hector! Kampen går bare for stærkt lidt. Vi kæmper videre. Så har de ramt mig, der har sagt. Gustav ud i venstre. F4, Hillerød. Mike spiller midt. Nå, det er jo selvfølgelig. Nej, der er en, der hedder Ishøj. Det er Michael Follen. Du er nu egentlig feltet Ishøj. Det er derfor, du tror måske. Ja, jeg tror, det var for Ishøj. Jeg kunne nemlig ikke finde ud af, hvorfor var det der efter ting, det var et eller andet fodbold, Ishøj, et eller andet. Book funding that just gave up the money to the school. The playground, That's a good thing. Yeah, karma. Because unfortunately, whenever these facilities are Og nu! Løb videre, Hector, løb videre bare! Adam, løb. Kom så, Adam og Ming. Godt spillet! Kald på den, Conrad! I don't think any politicians, if not to say all, Bag dig, Archo! Bliv ind, Christian. Du skal nok nå. Kom nu, Conrad. Vi ved, Conrad, med at kæmpe. Og Adam, kom her over i pres. Op og hjælp ham, Hector, op og hjælp ham. Det er din, Hector. Ud af pressen. Helt ud til ham.
Afsted. Løb mod målet, mod målet. Kom så. Ja, det var godt hængt. Og så bare så klasse ind. Ja. Øj, hvor er det godt. Adam, også Adam. Godt. Godt kæmpet. Godt, Konrad. Godt kæmpet. Og så lige... Kan du vinke? Kan du vinke? Lige ryggen til fra 2 meters afstand. Han er ikke bygget til det så hårdt. Han er lidt splejset i det. Er det okay, Konrad? Kom nu, tager det. Så er det en anden vej igen, Hector. Og kæmpet, Mike. Op igen, Mink. Det er din far. Fuck, jeg glemmer helt at filme det. Otto, du er bagerst. Løb med, Hector, løb med, Hector, løb med. Afsted, Hector, kom. Afsted, Hector. Ind og skru målet. Kom, Hector. Tro på, den kommer til dig, Hector. Ja, det er flot. Ja. Spil videre. Ja. Klasse ind, Fusker. Ja. Hjælp ham. Godt, ja. Flot, Schmidt. Kom igen, Sebastian. Op igen. Op igen, Sebastian. Den hold der. Kom, Frederik. Skyd, Frederik. Skyd. Ej, jeg glemmer at filme det. Frederik Mink, hvordan går det med din luft? Er du okay? Helt som du allerede er. Ja, jeg ved det godt. Frederik, tæl lige at bytte lidt igen. Det er det med... Hele sommeren skal de træne venstre ben. Nå, lige til et balance. Godt ener. Otto, du vil gerne have den. Godt, Frederik. Godt, Frederik, men godt kaldt. Ja, kom så. Ej, så spil. Detaljer der. Ja, ja. Han havde ikke kommet så fri af det der udlandet med den der. Nå, der er ikke skud. Nå. Der er alt det andet, man Det var også også spillet jo indover. Ja. Hjælp ham igen. Og tilbage igen. Godt, Schmidt. Løb, Hector. Kald på den. Mod højre. Sebastian tilbage. Skyd for helvede, Conrad. Godt kæmpet. Kom så, Conrad. Og så skyder de. Spil den. Nej, altså så skal du se, når det er. Ja, score. Godt, Otto. Kom igen. Tilbage. Godt spillet, drenge. Flot. Bliv ved med højt nu. Kald på den. Flot, Otto. Otto spiller virkelig god vidring her. Så er det retur, gutter. Kom. Bastian, kom ud af målet. Godt lagt det der. Og frem, der. Otto er der. Og så forsvar. Hjem. Ud, Hector. Sådan. Hvad står det? 4-3 til Hørsholm. Ja. Ja, det er vi ikke glade. Op, Hector. Kom, Hector, løb nu, Hector. Løb nu bare, Hector. Afsted, Hector. Mod målet. Hjælp ham, Otto, Hørsholm. du Kom op. skal tilbyde dig, Otto. Kom op med ham. Ja, score med den. Og bliv ved. Med den. Ja, den tager bolden. Kom og slip den. Gutter, kom Schmidt. Hjem igen, Schmidt. Hjem, Schmidt.
Godt, Adam! Kom så. Dreng, kom så. I to. Ja! Kom så, Hektor! Ja! Sådan der! Så får du også besvaret din far! Sådan der. When you're attacking like that, be on the edge of the box with the ball coming out. Ja, filme det. Fodboldstøvler, det er lige aftalt, ikke? Så slukker vi. Fik du filmet det? Ja, selvfølgelig. Nej, jeg er ikke sikker. Jeg er alt for navet. Godt, Hektor! Mod målet, Hektor, mod målet! Dreng, kom så, I sammen! Og tilbage, rigtigt! Og endnu med det! Det er fint, Hektor! Kom igen! Står det til 5-3? Edward, bare skub op til nærmeste mand op på fileren. Ja. Så bakker vi bare lige til hvem der er. Vi skal komme ud og tage de der lange bolde. Hvor meget er Sepp? Albert indad, Albert indad, Albert! Ja. Nå, jeg var også på den. Afsted! Følg op! Yes, så er det godt fuldt op, Carter! Det er det nye angriber-team deroppe, hva'? Ja. De får så meget mere ud af de her A2-kampe, når de blander det lidt mere, ikke? Ja, det synes altså, jeg når også. sådan en mængde er med, og Geo er med, ikke? Altså, De får et meget stærkere hold. Ja, men de får meget mere ud af det. De får nogle sejre og lidt succes, ikke? I stedet for de altid bliver klippet. Skal han sparke dig hjælpe ham? Smith, kom her op og hjælp. Kom igen. Godt kæmpet. Ej, det er flot, det der, Hektor. Rigtig Smith. Vi var så våde, og det var bare sådan noget. Eller håber vi ikke lige derovre? Den håber vi lever med pandebånd på, altså nummer 7 eller sådan noget. Kom bare til. Ej, jeg kan ikke. Har du Albert? Den har du Albert! Dine bare håber. Og det er flot kommet ud og flot kommet hjem der. Han løber altså hurtigt, Albert, tænker jeg. De har lange ben. Og lige kommer op i tempo. Sprint all the way back. Get all the way back. Sådan en teams massage eller andet. Løb væk. Save it and do a tackle. Christian er der. Så godt, Christian. Og modsat Christian! Og Adam tilbyder sig, Otto tilbyder sig. Ind i banen, Smith. Den har du, Smith. Kom, gutter, vi er lige en mand i undertal her. Sidste kom på. Tilbage. Lang tid tilbage. Jeg på fjernsyn. Nej, hvad hedder det? Hvor lang tid tilbage? Godt, Smith. Godt, kom ud. Godt, Edward. Kom, Hector. Hector. Herop. Hector. Otto tilbyder. Tilbyder i forhold til... Løb der, Hector. Løb væk. Kom igen. Godt, det der, Connie. Man skal ligge deroppe og... Det er lige, de skal forstå. Jamen, de skal forstå, at de kan få chancen. Det er det, jeg har sagt til dem. Fordi faktisk det, du holder allerflest muligheder, hvis du snuger det op foran, ikke? Så får du gratis point. Så får du gratis nogle friløber, ikke? Kom igen. Godt spillet. Christian, du kan også tilbyder. Godt, Edvard. Prik den. Flot. Kom igen. De er nede på pladsen igen, Edvard.
Og det er godt. Løb, Conrad, løb! Du kan få det igen, Hector. Det er ret sjovt, at man kan se, at drengene har så mange mere kræfter og energi. Ja, det er fordi de foran. Konrad! Kom igen! Kom igen, Conrad. Det er flot spillet. Otto, du har en mand derhjemme. Du mangler at spille mod. Alt igen, du kan også godt tilbyde dig. Godt, gutter. Godt, Albert. Fuld fart. Løb, Hector. Ja, okay, kom igen. Kom nu! Hvordan man skal være på bolden. Det kan jeg stadig. Det har været der. Adam, spil! Den knalder du bare til den her. Det er nok de der nye støvler. Hvor er det, Ejstein? Ja, jo, det var sindssygt. Og så han står helt rigtigt. Godt. Jeg købte med bly ude i spidsen. Albert, det er flot. Du tilbyder derovre. Nej, nu rammer vi det der punkt, hvor jeg som mor får ondt af modstand. Hold nu op. Nu skal vi slagte dem. Det er med på video. Så drengene de ser den, så hører de bare Thijs sige, ja, slagt dem. Nå, så straffespark. If you have that one shot advantage, just because your drive is so damn good. Basketball, kunne du huske, det var det, fik jeg videre over for voldsomt. Du skal spurte, Hector, spurt! Er det ikke? Så fik man kigget over, nu fik jeg udtalelsen for, hvordan det var. Godt, Christian. Det står så godt. Meget aggressiv på banen. Og Adam, er du med derovre? Otto, er du med? Og kommer og løber det. Men er det ikke nærmest en kompliment i sport? Kald på den, Hector, så løber du. Kald på den, Hector. Ja, løb den! Løb nu! Konrad! Det gør du rigtigt, det der med, hvor du løber ned i banen og finder et rum, hvor du kan få den i. Det er rigtig flot. Godt, Sebastian. Edward, kom nu med. Albert. Lidt væk. Fine play. Af med bolden, Konrad. Otto! Godt, Edvard. Flot. Lige op. Yes, Spiller også også godt på den plads. Der. Hector, løb op, så får du den. Ja, det er også godt, det der, Albert. Maybe just tell them to take it again. Flot, Edvard. Vi skal lidt tættere på, Otto, før vi sparker på den der. Kom igen. Dæk op, gutter. Not only that, then throwing with one hand. Godt, Edvard. Kom, Adam. Og ind på midten, Conrad. Kom igen. Vi sender en score til Adam. Hvad var det til? Den ekstra udsøg, ja. Og så score. Hector, det er din 11'er. Hvad ved, ikke? Det er noget. Godt, Edvard. Så løber du. Godt spillet. Kom igen. Ja, det er rigtigt, det der. Det er rigtigt. Og videre nu. Ej. Han kommer igen. Okay. Der er pres. Nej, I bruger simpelthen for lang tid nede i forsvaret. Kom så. Kig tilbage. Tættere på. Ja, Tobias. Hvordan?
Kom, bevægelse! Jeg kan se, den holder. Folk blev helt aflangt. Hej der. Skal du mand med hjem? Kom med ned, Otto. Er moren ikke? Jeg tror, det er mor. Gå igen, Sebastian. Aflevering! Kom, Gustav! Kom, Gustav! Kom hen. Nu! Mod. Så får du den. Godt gået.